Jeg hedder Jan. Jeg har lige haft fornøjelsen af at gennemføre Microsoft Server 2012-kurset samt den afsluttende 410-certificering hos Education. Det har på mange måder været en rigtig god oplevelse. Set ud fra det perspektiv, at der er rigtig mange måder at undervise på, når man skal ramme en så bred skare, som vi har været med folk med forskellige forudsætninger. I den forbindelse tror jeg, at vi har været uhyggeligt privilegeret. Vi har haft en underviser, som har været i stand til at ramme alle, som har haft et vidensniveau, som ud fra mit perspektiv har ligget langt ud over det, jeg forventede, og ikke mindst langt ud over pensum. Det for mig skaber en utrolig høj tryghed og troværdighed omkring underviseren, og ikke mindst den virksomhed, som skal føre ind gennem kurset. Så tak Novit for en utrolig inspirerende og levende måde at undervise på, og ikke mindst en veloverstået 410-certificering.